oh my god, jeg tror, at showet det snart skal til at gå i gang. Ja, hold da helt op. Publikum er da godt nok lækre i år. Jeg kan da se et par stykker, jeg skal ud og score i barn bagefter. Ja, det er sgu lige før. Jeg tror, de er lækre, end de var i 23. Ja, men tror du, de griner lige så meget som i 23? Kan du huske ham der, der faldt ned af stolen sidste år? Fuck, det var så sjovt! Ej, I skal virkelig lægge jer i selen for at kunne nå det niveau. Ja. Tror du, de har været med deres lattermuskler op, eller skal vi lige tyste der lidt? Mit ego, det kan jeg så slet ikke holde til, hvis de ikke griner. Ja. Altså, I skal huske på, vi er her kun fordi, vi ikke kunne komme ind på en teaterskole, og så må man jo blive ingeniør eller sådan noget. Ja. Så hvis I hører et eller andet sjovt, så lad være med bare at sidde sådan der. Lol. Den forstår jeg godt. Grin for fanden, ikke? Og hvis der skal klappes, så klap, så det ikke bare bliver sådan noget. Præcis! Ja, tak! Ja, og altså, hvis din nabo han griner sådan, så griner ham. Vi kan ikke have forskel. Hallo, vi prøver dem da lige. Ja. Vi prøver jer lige. Ja. Boom! Der var en tryllestav. Den er lige der. Den kommer på magisk vis til at styre jeres latterniveau, hvis I griner med. Så når jeg hæver den, så skal I grine højere, og når jeg sænker den, skal I grine lavere. Er I klar? 3, 2, 1, grin! Ej, perfekt! Og så skal jeg også lige huske at slukke jeres mobiltelefoner. Oh shit, det har jeg glemt. Det ordner jeg lige. Mate, du får 02. Hvad laver du med en Nokia 3310? Den her. Burnerphone. Jeg dealer gamle eksamensæt. Med et. Hvad tror jeg lige har gang i her, hva? Ja. Står der bare og kigger på publikum? Ja. Sig mig, er I fuldkommen sindssyge? I står jo og blokerer brandvejene. Ja, okay. Hvad nu hvis der er en i publikum, der selv antænder? Ja, okay. Vi skal nok flytte os. Super idiot, mand. Jesus. Prøv at høre, og hvis der er nogen herinde, der bare så meget som tænker på at sætte en taske i mellemgangen, så dør vi alle sammen. Er det en task i mellemgangen? Tak. Hvad nu, hvis der var en, der snublede i den, mens der er nogen, der selv antænder? Puha. Ved du, hvem man er? Nej, jeg troede ikke, vi havde råd til security i år. Er det en taskestrop, der kommer ud i mellemgangen, det her? Er du godt klar over, at den kan være lige så glat som en bananskral? Og det er farligt. Jeg skal tisse! Tisse! Så vi skal vide, hvor toiletterne er. Nemlig. Det gør du. Du ved, hvor de er, ikke? Ja, altså. Toiletter og toiletter. Jeg pisser bare ud i den der kop backstage der. Der står skuespil på den, så det er dejligt nemt. Ej, nej, nej, nej. Prøv at høre. Toiletterne, de er lige derovre, nede af trappen og så på højre hånd. Det kunne faktisk ikke være nemmere. Ah, det kan jeg faktisk godt se. Det kunne ikke være nemmere. Min fejl. Jamen, så tror jeg da også, vi har et show, der skal til i gang. Og det kan kun blive bedre. Simpelthen for klamt, det der.